Det her er muligvis sortsnak for de fleste. Målmanden skifter på spanden, så der hele tiden er dækket af, så der ikke er nogen huller til at skyde bolden spand. Men for andre er undervandsrugby en livsstil. Jeg har spillet i 37 år. Men dem, der hører det, siger, at du er psykopat. Det er jo voldsomt og sådan noget. Er det ikke bare tæsk under vandet? Altså? Selvom vi er derude, hvor de fleste ikke kan bunde, så bliver der gået ekstra meget til den. Det er selvfølgelig også hårdt, men det foregår i vand, så det afbløder meget. Man må ikke slå. Så det værste skader, du har, det er, at du kan få nogle forstuninger i fingre, fordi du har fat i bolden, så kan den blive taget fat i her. Rugby under vandet kan i de fleste ører lyde ret voldsomt. For de fleste mennesker tror jeg, at der er reaktionen nok, at de inderst inde tænker, det sker fandme aldrig nogensinde spil. Det er helt overbevist om. Husk at tælle til 10. Udover gode svømmefærdigheder kræver spillet også, at spillerne kan holde vejret lang tid under vand. Og så er der lige det med kommunikationen. Man har jo ingen kommunikation under vandet, så det kræver, at man stoler rigtig meget på sit hold, og holdet ved, hvor man er og hvordan man spiller. Så det er en holdsport, som ikke er rigtig som nogen anden. Men også på grund af det psykiske pres, den ligger på en. Når man er under vandet, jo, så spiller man i 3 dimensioner. Du skal hele tiden holde øje overalt. Det vil sige, at der ikke kan komme et angreb kun fra siderne, som når du spiller fodbold. Der kan også komme et angreb nedefra eller oppefra. Så du er konstant på vagt, simpelthen, når du svømmer dernede. Så det gælder om at holde godt fast på bolden og så give den et skalle. Det er en hård sport, der frem for alt kræver god kondition, når man for alvor er på dybt vand. Halvdelen af tiden gisper man, når man nu kommer op, men det er sjovt, og det er jo det vigtigste. Prøv lige her. Skide god fortjek. Vi kører en rigtig, rigtig god fortjek. Vi bliver ved med at presse dem i bunden over på deres bane, halvdelen gang. Vi kører. På overfladen ser det måske roligt ud, men så snart man er under vandet, kan meget skjules. Hvis det tricks, det kan det ikke altid. Aldrig. Men det er ikke alt, som dommeren kan se under kampen. Grunden til, at folk laver de tricks, det er for, at man skal tænde af, fordi så ser dommeren det. Altså det værste, der er sket for mig i en kamp, det var, at en fyr han kom med bolden, og så smadrede den imod min maske. Så masken var ved at gå i stykker, og jeg fik vand ind til øjnene og blev blind under vandet i de der sekunder, indtil jeg kom op. Det var pænt ubehageligt. Det er sådan noget drengelort jo, i virkeligheden. Det er det. Det er jo ligesom skolegården, ikke? Altså, hvor man var oppe at slås, eller hvad man nu gjorde. Ikke? Altså, de der ting, det er dejligt. Selvom sporten mest af alt lider under ikke at være publikumsvenlig, så giver sporten noget ekstra til spillerne. For mig så er det en sport, hvor jeg kan komme ud med alle aggressionerne, og så er det en fantastisk holdkoordinationssport. Så